Johanneskolen, som stadig eksisterer, men nu er flyttet til et andet sted på Frederiksberg, den, øh, den, før, der kunne man føre igennem fra første klasse og op til gymnasiet. Så man havde det hele der, så man behøvede overhovedet ikke at skifte skole. Men du siger, at du fik din studentereksamen, men at det var med lidt manipulation og der skulle hives i lidt lodder og trisser. Kan du forklare det? Nem, der skulle ikke hives i altså, lodder og trisser, for at jeg skulle få udmærkelse. For at jeg skulle få uge minus, for at få eksamen, var der er ingen problemer. <laughs> Men hvad var det så? Du siger, at der var lidt manipulation. Nå, no, nej, det var bare, det var lige på grænsen til at få det her ugeminus, ikke? Så det var sådan et spørgsmål om, om jeg var heldig at få en bedre karakter i gymnastikken, jeg havde været vant til, at den slags. Okay. <laughs> og da du så er færdig med, med studentereksamen, så vil du faktisk gerne lære, læse videre på Polyteknisk Læreanstalt og skriver faktisk en ansøgning, men sender den aldrig. Hvorfor gør du ikke det? Nej, men jeg var for kluntet, så jeg, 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 jeg besluttede simpelthen, at jeg ville gå til universitetet i stedet for at gå til Niels Bohr Instituttet. Men, men hvad mener du med kluntet? Fordi... Nej, jeg er ikke så praktisk altså, til at, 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 at lave de ting, som en ingeniør måske skal lave. Så det var måske bedre. Det er jo også derfor, at jeg nok er blevet en teoretiker. Fordi jeg ikke er så praktisk, så jeg vil nok have haft besvær med at få LHC's forskellige dimser til at sidde på den rigtige måde. Det ville nok være gået endnu flere fejl i, hvis det var mig. Godt. Men du vælger den teoretiske øh, vej, og man kan sige, det, det, det du er du jo også blevet meget kendt for. Du modtager i 2001 Humboldt-prisen. Hvordan var det lige pludselig at, at få øh, anerkendelse på den måde? Jamen, det var jo udmærket. Det er jo altid godt med anerkendelse. Øh, denne Humboldt-pris, det var først og fremmest et besøg i Tyskland. Altså, Jeg, jeg var nede i en øh, halv år i Hamburg, og, øh, i, øh, hvor der er en stor institution, der hedder Desi, øh, øh, hvor de har også acceleratorer, hvor de øh, skyder for eksempel øh, elektroner mod protoner. Og, og, og der er en, en, også en teoretisk gruppe, og, og det var sådan set et, et, et meget godt sted. Er det første gang, du møder anerkendelse? Nej, øh, det tror jeg ikke. Det er jo også en anerkendelse at få. Altså, at jeg overhovedet blev professor, eller det, at jeg først blev superprofessor, var jo også en anerkendelse. Og, og jeg var også, øh, fik også sådan et lille job som, eller konsulentjob ved Nordica. Nu er Nordica desværre øh, flyttet til, til Stockholm af svært forståelige grunde. Så, øh, det var det jo sådan set det ikke. Og, øh, Ja, og der blev andet øh, kendt også med øh, en pris for formidling af Bærgsøfonden. Og så har jeg jo været nogle gange nede i Særn og, og det, er jo, det er jo men det er jo altid godt at, at komme derned. Og så bliver du også lige pludselig, hvad skal man sige, offentlig ejendom. Fordi du, du kommer med din ø, superstrenge teori og, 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 og begynder at udtale dig i tv og folk, synes du er vældig god og meget interessant at høre på. Hvordan havde du det med al den opmærksomhed, du lige pludselig fik der? <laughs> jo, <laughs> det kan være for lidt tvivlsomme grunde, men ø, det er jo i sig selv er det jo altid noget at, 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 at være. Det er jo bedre, at der er lidt interesse for det end slet ingenting så er det dig som person, eller eller det stof, du formidler. Ja, det, det, det må I vide bedre. Men det er jo meget vigtigt stof, fordi det er jo et meget interessant emne, fordi øh, det er jo et forsøg på, at vi skal finde øh, de grundlæggende naturlov, Så det er på en måde at finde sådan en fundamental sandhed sådan at man kunne efterhånden i hvert fald lære naturlovene.